God morgen. Så faldt klokken i slag på 09:00. Rigtig hjertelig velkommen til Kolding, til Scandic og til temadag om etiske udfordringer i sundhedsvæsenet. Hanne Irene og jeg har glædet os utrolig meget til i dag og til at dele dagen med alle jer, der også synes, at det her emne er relevant og interessant. Vi havde håbet på stor deltagelse, men vi har aldrig turet at sætte målet ved 340 mennesker. Og det er fantastisk. Vi tager det som udtryk for, at det er et spændende og højaktuelt program. Tak, fordi temadagen fik den opbakning. Det håber og regner jeg med, at vi kan leve op til. På hvert niveau i sundhedsvæsenet, så er vi udfordret af etiske problemstillinger og stillingtagen til dilemmaer. Jeg tror, vi alle, hver især på vores arbejdsplads, er og tilstøder på områder, hvor det er godt at have nogen at spare med og diskutere holdninger og værdier med. For os selv, for dem det handler om, for brugerne og for patienterne. Det er tanken med den her temadag, at der skal gå en rød tråd fra borgeren derhjemme eller på plejehjem via den praktiserende læge, lægeambulance til akutmodtagelser, til sengeafdelinger, intensiv, til rigsetikeren og til præsten. Der er nok forhåbentlig ikke nogen af jer, der sidder med en forventning om at gå hjem med en færdigstrikket opskrift til, hvordan I skal håndtere etiske udfordringer, når I kommer hjem og starter på arbejde i morgen. Til gengæld så håber jeg, at vi kan holde temadage og skrive artikler og være fanebærere i at ture og tale om etik og den måde, som etiske dilemmaer udfordrer os på. Og at det medvirker til en langt større åbenhed og tabubrydning i at snakke om liv og død. Det kan vi alle blive bedre til at håndtere i praksis. Vi er rigtig glade for at kunne byde velkommen til en række spændende oplægsholdere. De har hver især fået et emne hæftet på den røde tråd, og det bliver spændende at høre de forskellige oplæg og til at diskutere de etiske udfordringer med jer, når vi har debat. Oplægsholderne de kommer lidt dryssende i løbet af formiddagen, men de skulle være samlet til paneldebatten til middag. Lidt praktisk så kommer frokosten til at foregå i lokalerne, når I går til venstre hoved, og der bliver siddeplads til alle. Vi har journalist fra Ugeskrift for Læger, Anders Heisel. Han er moderator i dag. Og Anders, han skal både styre oplægsholderne og alle jer igennem dagen. Han starter med at introducere, hvordan han vil styre takstokken. Velkommen.